Du har klikket ind på en video om, hvordan Gexo Streaming arbejder, og hvilken kvalitet vi kan levere. Og det, du faktisk ser på skærmen nu, det er noget, vi har været ude at lave for First Grade i Kolding, i noget, der hedder Sydbank Arena, som var en kæmpestor arena, hvor der skulle drives nogle storskærme, og så skulle hele showet også optages. Og det er igen noget, vi tilbyder. Der er måske nogen, der sidder og tænker, når firmaet hedder Gexo Streaming, så tilbyder vi kun streaming. Men vi tilbyder faktisk også rigtig mange andre videoløsninger. Vi tilbyder for eksempel drift af storskærm. Hvis du har en storskærm, du gerne vil have noget billede på, du gerne vil have noget specifikt op på, så kan vi gøre det. Vi tilbyder også optagelse af selve showet, og vi tilbyder nu også, som en ny ting, tilbyder vi også optagelse hver eneste kameravinkel separat, sådan så hvis du har et klippehold eller en klipper, du gerne vil have til at gøre det hele lækkert til præcis dine behov, jamen så får han en SSD på afslutningsdagen, og den kan han så tage med hjem og redigere med, ligesom han har lyst til. Og det er faktisk en ny ting, vi også begynder at tilbyde, det er, når vi er ude og lave noget for kunder, jamen så i stedet for, at man skal sidde og bøvle med store overførsler via netværket, og altså I ved selv, hvordan det er, hvis I hyrer et firma ind, og så bagefter skal have filerne, så er det altid sådan nogle NAS-server og sådan noget, det går 1000 år, før filerne er overført, hvis de overhovedet er uploadet efter eventet. Vi har simpelthen valgt at skippe alt det lort, gøre det mere simpelt, gøre det mere brugervenligt, så det vil sige, at i prisen er der indregnet en SSD, og den får I, når vi tager afsted, og så har I hele showet liggende på den. Så kan I gøre med den lige præcis, hvad I vil, og så skal I ikke sidde og vente på at modtage alle filerne, og de er blevet komprimeret smadret over nettet og sådan noget. Så det her, det er et eksempel på noget, vi har lavet. Det var en festival, hvor der var rigtig mange unge mennesker, der var ude og se på en masse YouTubere, og der var nogle interviews og noget. Der foregik alle mulige gakkerløjer på scenen, og vi synes faktisk, at det var et rigtig pænt resultat, vi fik strikket sammen her. Vi brugte i alt 4 kameraer. Vi havde 3 FX30'er, som er det billigste kamera fra Sony, der tilbyder Cinema Line kamerabilleder, hvilket er rigtig, rigtig flot. Det kan I jo også se på optagelsen, og det ser rigtig godt ud. Og så var der noget storskærmsdrift også, og så skulle de selvfølgelig have optaget alle vinklerne separat, som jeg lige har siddet og snakket om. Og vi synes, det forløb rigtig godt, og jeg vil gerne sige til alle, der sidder og overvejer at få noget streamet eller produceret Gexo Streaming, at vi laver andet end at streame, og I er mere end velkommen til at skrive ind og få et uforpligtende tilbud, eller vi kan tage et uforpligtende møde. Det er jo næsten alting uforpligtende, så det er bare at give den gas. Jeg svarer på alle spørgsmål, hvis du sidder og tænker, at du gerne vil have produceret dit event. Det kan også være noget som for eksempel en koncert, eller et stand-up show, eller en konference, eller måske et eller andet lækkert, du kunne finde på at formidle ud. Vi har haft stor succes med at drive storskærm, blandt andet i City 2, hvor kunderne de har efterspurgt, at de vil gerne holde et event på City 2 Torv, og så vil de gerne have drevet det hele op på storskærmene med nogle højtalere, sådan så at folk kan følge med, selvom de ikke er lige præcis foran torvet. Og vi har også højtalere, vi har lydmand, og vi har kameramænd, og vi har klippere, og vi har selvfølgelig også alle de her store systemer, som det kræver for at lave videoproducering af den her kaliber her. Så hvis I synes, det lød rigtig lækkert og kunne være interesseret i noget, jamen så må I meget gerne skrive til den mail, der er her på hjemmesiden, og så skal jeg nok svare inden for 2 dage, og så finder vi bare ud af, om vi skal producere jeres næste event. Tusind tak, fordi I har lyttet, og jeg lader videoen køre lidt ud, så I kan sidde og se lidt ekstra billeder af noget, vi har lavet, så I kan få en idé om, hvordan ser det ud, når vi skyder noget for jer. Tak.